Kunstig intelligens er en gammeldags metode til at simulere menneskets hjerne, hvordan den lærer. Matematikken har været løst i mange, mange år, men nu er computerkraften også til at gøre det. Især når man bruger de moderne grafikkort, der har man mange parallelle processer, ligesom at vi har mange parallelle processer i hjernen i form af de her neuroner, der hver især er specialiseret til forskellige features, genkende ansigter, genkende kanter og kontraster. Det kan man få computeren til at lære ved at lave et netværk, et dybt netværk, lag på lag, som så selv finder frem til, hvad er det for nogle features i data, den skal lede efter. Og det er det, vi vil udnytte i vores projekter på billeddata, at i stedet for, at vi skal sidde og kode, at det her emne ser ud på en bestemt måde, den her fejl ser ud på en bestemt måde, vindruer ser ud på den her måde, en sygdom på en vindrue ser sådan her ud, så udpeger vi, hvordan det kan komme til at se ud. Og så sætter man computeren til at generalisere, hvad det er, der gør det her emne unikt. Og det er en fordel i affaldssortering, for eksempel, fordi at hvis vi gerne vil se fjernbetjeninger, så kan de se ud på mange forskellige måder. Det kan vi ikke programmere den til. Hvis det altid var den her model, som traditionel industriel vision er, at man producerer det her emne her, så man ved, at det ser altid sådan her ud. Så vil man kunne fortælle computeren direkte, programmere den til, at den skal lede efter den her. Men hvis vi skal give den en eller anden abstrakt klasse, der hedder fjernbetjeninger, og de kan se sådan her ud, de kan også se sådan her ud, så kan jeg jo ikke programmere den, at den skal have en bestemt størrelse, der skal være en bestemt knapfordeling osv. osv. Vi kan også have telefoner, som også har knapper. Men det er jo ikke en fjernbetjening. Og det er vigtigt, at vi ikke blander de her ting sammen, fordi at de her telefoner er meget mere værd for genbrugspladserne, end de her. Der er meget avanceret elektronik og mange gode chips, kompakte chips i de her telefoner. Og de har også batterier og ovenikøbet nogen, der er mere værd end dem, der sidder i fjernbetjeningerne. Så de skal i hver sin kasse. Her prøver vi så at træne vores kunstig intelligens til at genkende de elektroniske apparater i forskellige typer. Baseret på, om det er nogen, der har høj værdi i form af, at det er det gode chip, som er meget guldige derinde i, eller om det er batteridrevne ting, eller om det er kobbermotorer. Så der er tildelt forskellige features, som den skal finde i billedet. Nu sådan en switch og en router, det bliver så nummer 0. Og så sidder man og udpeger den. Man sidder og fortæller, at der er noget i billedet lige her, og man kan sige, hvilken type det er.